Hej, mit navn er Alex. Jeg bruger han/ham pronomner, og jeg har nu været på testosteron i 1 år. Uhu. Øh, de ændringer, jeg mest har lagt mærke til, er først og fremmest, min stemme er blevet dybere. Jeg synes selv, den er kommet ned i det maskuline område nu, og det er helt vildt fedt. Jeg har altid elsket dybe mandsstemmer, især som sangstemmer. Og det er blevet meget nemmere at synge med på mine yndlingssange i det register nu. Det er helt vildt fedt. Så synes jeg også, at mit ansigt har ændret sig en del over det mere maskuline. Der kommer forhåbentlig mere. Jeg har ikke fået så meget skæg endnu. Og fedtfordelingen er også sat sig mere på maven, end den har været tidligere. Så jeg går og hygger mig lidt med at have en lille topmave. Så har jeg fået mere hår, især mellem ballerne og på benene og i skridtet. Der er også kommet en lille smule under navlen. Og jeg kan se, at mine små hår på overlæben er blevet flere og en lille smule mere kraftige. Men altså, det er jo ikke rigtig noget, der bare minder om noget, der er et skæg endnu. Så det kommer forhåbentlig snart. Der er heller ikke sket så meget med den der stigning i muskelmasse, synes jeg. Er stadig lidt splejset. Der er blevet en lille smule mere, ikke? Men altså, stadig splejs. Og så er der min fine brystkasse, som har fået det rigtig godt. Det var ikke kun på grund af testosteron, men det er snart 9 måneder siden, at jeg fik min topoperation. Og det er helt rigtig godt, og det var dejligt. Så er jeg overgået fra at få mine hormoner ved Gender GP i England, til at få dem fra det danske system. Jeg blev godkendt på CKI for et par uger siden, og om nogle dage skal jeg snakke med dem igen om mine blodprøveresultater. Og så anbefalede de, at jeg gik fra gelen til at få indsprøjtninger, Nebido, hver 3. måned. Og til at starte med var jeg ikke sådan særlig begejstret for det. Jeg kan godt lide selv at styre, at jeg selv tager gelen på. Ikke skal være afhængig af en læge, der skal give mig injektioner. Også fordi jeg lige er flyttet, så jeg kender ikke engang min læge, og min læge er langt væk. Men de siger, at maskuliniseringen går hurtigere på injektioner, og at det hun kunne se fra mine tidligere blodprøveresultater var, at jeg nok er en lille smule underbehandlet på gelen, at den ikke helt er virksom nok. Mine tal ligger inden for normalen, men det er sådan helt i underkanten af normalintervallet. Så det tror jeg siger ja til at gå over på sprøjte. Så skal jeg heller ikke passe på, når jeg er sammen med mine børn, at de får testosteron gelé på sig. Hvad er der sket? Jeg har ikke haft menstruation i 10 måneder nu. Det er rigtig rart. Der er nogle gange, hvor jeg har en dag eller to med sådan en lille smule sug dernede. Men det er ikke smerter, som det har været tidligere. Og ja, altså, det er en time max, eller lige sådan en, jeg kan lige mærke, at det er der, og det er så det. Jeg synes, jeg er normal mængde sulten, altså jeg har altid været meget sulten og spist meget, da jeg lige startede på te, steg det, men jeg synes, det er tilbage til normalen nu. Jeg har ikke haft særlig meget bottom growth, en centimeter max. Og det er heller ikke sådan super ømt, som jeg har hørt andre snakke om. Det kan være, fordi jeg kun har været over på te. Det kan også være, det fordi jeg kun er, eller fordi jeg er underbehandlet, som de sagde. Ja, det gør mig ikke så meget. Mit køn føles meget flydende for tiden. Især for 3 måneder siden var det sådan ud over det hele. Jeg faldt mere ned i det feminine, og det generede mig voldsomt. Men der er også flere gange, hvor jeg sådan vågner op. Og sådan hov for resten, jeg har et køn. Jeg glemmer det tit. Og altså, jeg er bare mig. Og det er ret rart. Jeg bliver stadig lidt overrasket på arbejde, hvor jeg har været et halvt år nu. Men jeg bliver stadig lidt overrasket, når der er nogen, der siger han om mig, mens jeg hører det. Og sådan, nå ja, det er mig. Altså jeg bliver glad, men jeg bliver også overrasket.
Jeg ved ikke, om jeg ville have det bedre med, at folk brugte de dem pronomener om mig. Men altså, overrasket glad, ikke overrasket irriteret eller ked af det. Jeg har indtil videre på arbejdet forsøgt at være stealth, eller i hvert fald ikke snakket aktivt om, at jeg er trans, fordi jeg ikke er længere. Jeg har simpelthen ikke behov for at snakke om det. Jeg har behov for, at vi bygger relationer på alt muligt andet, på faglige ting, og ikke på, at jeg tilfældigvis er trans. Nu hvor jeg synes, jeg har lært nogle af dem bedre at kende, så er jeg ved at være mere villig til også at snakke om det. Der er nogle af dem, der godt ved, at jeg har skiftet CPR-nummer og så videre. Og det er ret rart at være noget dertil, at jeg ikke sådan skal gå og være bange for, hvad nu hvis de finder ud af det, hvad nu hvis der er nogen, der siger noget, og nogle andre finder ud af det. Det er ret ikke at gå og være bange. Men jeg tror også, at det kræver, at jeg kommer så langt i min transition, at jeg hviler i, at det er den her, jeg er. Altså nu har jeg forsøgt at leve som kvinde i 34 år. De første 4 år var jeg nok ikke så bevidst om min køn. Men jeg har forsøgt at leve en stor del af mit liv i et kvindekøn, som jeg ikke var tilpas med. Og jeg har gaslightet mig selv og prøvet at overtale mig selv til, at det bare var mig, der var fjollet. Og jeg skulle bare lære at leve med det. Så det er rigtig, rigtig nyt, det her med at blive set som den, jeg gerne vil blive set som. Og jeg tror, jeg har været så hunderad for at falde tilbage i det gamle ubehagelige, når nu jeg har fået en smag for det nye, som jeg godt kan lide. Så, ja. Anyway, det var lidt tanker. 1 år på te. Woohoo! Here's to many more. Ha' det godt. Tak for at I kiggede med. Hej!